Hold da bare kæft. Hvad er Ben? Skal lige stoppe dig? Hold da bare kæft. Jeg kommer på det. Giv mig da bare i stedet for. Men du ødelægger lige hele stemningen, ja. Start forfra. Giv mig da øl i stedet for. Alex, start forfra. Det lyder skørt, hvis vi skal starte med. Alle tiders musikvideo igen. Kom nu, er det bajer for helvede. Det er faktisk helt ægte, det der. Robin og Robin. Det duer, det her. Vidunder mure. Jeg har bare skal lave en business ud af. Hvor er det her? Er du færdig nu? Mere. Og jeg fryser som en lille pigebarn. Du er en lille pigebarn. Til min eget forsvar vil jeg faktisk sige, at jeg ikke helt du er ikke helt med på, hvad der sker her. Er nogen, der kan starte et bål ud over mig? Hvad? Hvis der ligger noget tørv her, så bare smage skid i. Jeg har sgu da sat ild til mig selv en gang. Det er ligesom, der er ikke brændt nok af. Min bukse, den har fandme været brændt af i mig. Det sjoveste, det må være fuldstændig kogt op stolen. Kulde, det lå mellem benene på mig. Så kulde, det brændte bare lige igennem det der smeltestol der. Det gjorde. Det er smeltefanden. Du er ikke fertil længere. Jeg vil sige, det var faktisk først, da jeg begyndte med at ryge sådan rigtig mellem benene på mig. Jeg blev sådan lidt bange. Det er ild i agerne. Jeg forstod, hvad det handler om. Det er ild i agerne. Ej, nu har han sgu glemt det igen. Kan jeg ikke så? Måske er han i ansigt det hver gang. Kan jeg ikke Kan I spille Mr. Jones? Counting Crows? Nu siger du ja, så bliver jeg glad. Nej. Det er ikke fordi jeg synger så godt, men jeg kan godt teksten. Nej, det er Mrs. Jones. Nej. Come on! Og Lens. Hvad bliver kommentaren? Jo, jeg får svære. Og så er Turbo Benz. Jeg kan teksten på alle syngeren. Ja, alt med TV2. Der er vi på. Jamen det er altså ikke Counting Crows. Men det er faktisk næsten det samme. Just das pengepongen. Er det? Hold da kæft. Det undrer mig ikke selv om hvad TV2 forsanger. Hvad? What? Med den stemme der må de kraftedeme lave i sit eget band. Prøv at gå ud over ned og så slappe af, ikke også? Gå nu hjem. Ja, der er kraftedeme 100. Du har lige præcis 3 sekunder til at løbe over i dit telt. 1, 2, 3. Det skulle bare være nu. Er I søde? Kan du holde med at sige godt? Jeg vil ikke håbe, at man skulle have pis med den der præk der.
kører præsending-fanden, det der. Nå, okay. Det var Henning. Det var Henning. Det var Henning. Og Henning. Henning, du kører dig ned. Henning, du kører dig ned. Henning. Hold nu kæft for helvede. Så får han en kindest. Det er simpelthen det værste oplevelse i mit liv. Jeg har snakket på sådan en lus. Den sang bare for øjnene. Billedet ringer bare.